Der var engang en fattig mand, der hed Freddy Fredløs. Han boede ude i skoven med sin hest Mulle. Ude i skoven var der alt, hvad Freddy skulle bruge. Han fik god mad hver dag, og selvom det var en fattig hytte, levede han nu meget godt. Han havde halmballer og kopper med vand på bordet. Det var det rene svir. Ved siden af, hvor Freddy boede, var der et smukt kloster. Nonnerne grinede af ham, og sammen grinede de og snakkede de uendelig meget om Freddy Fredløses sørgelige liv. Inde på klosteret havde de alt, hvad de skulle bruge. Der var heste, køer, grise og får, og de stod stallet op og sagde, Ude på markedspladsen var der dog en bod med en pige, der hed Inger. Hun kunne godt lide Freddy Fredløs, og alt hvad hun tjente i sin bod, sendte hun til ham. Så hver dag hun havde været på markedet, tjent penge, så pakkede hun sin hest og tog ud til ham.